Bakhus, det er vores festudvalg, som vi har her på Rosborg Gymnasium, hvor det er også, der ligesom arrangerer festerne. Noget af det første, vi gør, når vi skal arrangere en fest, er jo, at vi skal have fundet et tema. Når vi så har valgt vores tema, så er det ligesom om at finde en videoidé. Altså, så skal vi ned og finde ud af, skal det handle om Halloween, så skal vi have lavet noget hyggeligt, vi skal have nogle effekter på, og vi skal gøre det interessant, så folk gider komme til fest. Altså noget af det sjove ved at være med til at skabe de her fester, det er jo, at vi også har et fedt fællesskab, og vi holder forfest sammen, og vi planlægger hele det her, vi har hele det her projekt, som vi bygger op sammen. Altså, jeg er nok den, der er senest ankommende af os, der er her, og jeg går selv i en klasse under alle de her skønne mennesker, og dem har jeg også lært ved at være med i Bakhus, og dem havde jeg nok ikke lige startet med at snakke med, hvis det var, jeg ikke var kommet med. Og det er også mega fedt det der med, at man behøver ikke at være den, der står på plenum og skal fortælle alle de her ting. Man kan også være den, der måske er lidt mere i baggrunden. Bakhus!